klimadebat. Der er rigtig meget debat omkring landbrug og påvirkning af klimaet. Og ofte synes jeg, at de her debatter bliver meget sort-hvide. Men i virkeligheden er verden jo langt mere kompleks. Tag for eksempel sådan en dyrkningsform som pløjefri dyrkning, hvor man bearbejder jorden så lidt som overhovedet muligt og holder den bevokset hele tiden. Der kan være med til at lagre CO2 og opfange det fra luften. Men en forudsætning for det er, at der er effektive ukrudtsmidler til stede. Så hvis man tænkte sig, at man fjernede adgangen til ukrudtsmidler, så ville man i virkeligheden få en situation, hvor der er mere mekanisk ukrudtsbekæmpelse og dermed større CO2-aftryk og til skade for klimaet.